Hej med jer alle sammen. Jeg vil tale lidt om vores plakat til showet, Mulighederne stemmer. Der har mig og Patrick fundet på ideen til plakaten, hvor vi alle sammen sejler i et vikingeskib, fordi det skal ligne det foregår i Roskilde. Og at vi roer den sammen, det skal symbolisere, at det er et sammenhold det hele. Ligesom at vi sammen samler ind til de anbragte børn og unge. Og som noget nyt til showet, så har vi sponsorer. Vi har Payback, som allerede sponsorerer lidt og giver lidt til KAFA. Og Payback, det er et firma, der laver fedtstof til biler, så de kører grønnere, og fordi det varer længere. Og så har vi Roskilde Kongresscenters logo heroppe, fordi det er der, det foregår. Og for at gøre det hele meget enkelt for jer, så har Patrick lavet en QR-kode til alle sammen derude. Så når I ser plakaten, så kan I bare scanne den. Og så kommer I hurtigt og nemt ind på siden, så I kan købe jeres billetter. Jeg synes, line-up'et er rigtig fedt. Jeg kunne ikke ønske mig nogle bedre artister i hvert fald. Så hop ind og køb. Vi ses.